Fingre så godt. Jeg var så godt i gang. Ja, det er også derfor, jeg tænkte, man der er ude. Hvor meget kører det? Hvor hurtigt kan det? Det er 70. Det er faktisk klart for folk til sidst. Der er flere til at holde på. Det var fra, når linjen blev brugt, så er kommandoen blandt andet. Sjov fransk film, jeg kan se, for det handler om Algier. Dengang, de ville